Velkommen til en lille rundtur omkring Tiny Beach. Jeg var i dag ude og se Tiny Beach den 12. maj 2022. Det er ved at være regntid i Thailand, lige i starten af regntiden, og det gør jo, at det hele er ved at være godt grønt, og det gør også, at vi har fået vand nok til, at bønderne kan gå i gang med at få pløjet deres marker, og derfor tog jeg lige dronen og lavede en lille rask video, så vi lige kan se, hvad det egentlig er omkring Tiny Beach i de måneder. For eksempel her i regntiden, hvad er det, vi kan kigge på omkring os i regntiden? Og det er jo de her skønne, grønne rismarker, som lige har fået deres sæsonstart. Og det vil sige, at lige nu der er det første regn kommet i Sarn, og det gør, at markerne de er ved at være fyldt lidt op med vand. Det er i hvert fald nok til, at man går i gang med at forberede sine marker til at kan lave næste års rishøst. Så det er jo rigtig, rigtig spændende. Så jeg var ude med dronen, og der var nogle kreaturer på besøg, som man kan se på videoen her. Så er der masser af kreaturer i området derude. Skønne, skønne dyr, de går jo græsser på det græs, der stadigvæk er derude. Køerne her i Thailand er nogle skønne, skønne dyr. Man kan sagtens gå hen og snakke med dem, og røre ved dem, og stille sig og tage billeder sammen med dem, eller i det hele taget bare, man skal ikke være bange for dem overhovedet. Nu flyver jeg en tur hen med dronen over Tiny Beach, vores kæmpe store sø, som skal selvfølgelig graves ud. Man kan se lige under dronen her, der er ligesom en ø, den skal graves væk, så det hele lige bliver et stort bassin. Og bare den smule vand, det har regnet, i Thailand nu, der er Tiny Beach faktisk næsten fyldt op med vand. Det var hurtigt. Så det bliver rigtig, rigtig skønt, når der lige kommer noget mere vand. Her har vi selve marken med Tiny Beach, og den er selvfølgelig bar endnu, eftersom vi ikke er gået i gang endnu. Men jeg er jo gået i gang med at sælge de jordstykker, der er i den ende af marken, som vi ser på videoen her. Og det jordstykke, der er nede i hjørnet her, er allerede solgt, og der er et midter stykke. Der er jo tre lejder opad, og det midterste stykke er der også ved at være lavet en aftale om salg. Ved siden af er der tre lejder, der er også ved at være lavet en aftale om, det også er solgt. Så er du interesseret i nogle af de stykker, hvor du selv kan komme til at eje jorden, så er det med og snart at slå til. Ring til mig på Messenger, hvis du er interesseret. Som du kan se på videoen her, så er det den ene ende, og det er den her ende af de her løse stykker, som vi sælger fra til dig, som gerne vil have dit jord i din kone, kæreste eller en anden thaiers navn. Så har vi seks leje, vi sælger fra, og det er dem, du kan købe. Det her er over Tiny. Du kan se Tiny Beach hernede i midten af billedet, og så vil jeg prøve at vise, hvad der er omkring Tiny Beach af lækkert naturområde, og det er jo lige netop et rigtig godt område. Her, hvis man er vild med rismarker, og det er jeg. Den thailandske natur er helt fantastisk. Rigtig stort. Stort. Altså, Isan er kæmpestor. Det er et kæmpe område i Isan. Så vores lille smørhul her, det fylder jo ingenting, når vi tager det hele med. Her har vi lige et par vandbøfler. Kwai her, de på thailandsk. Og de er jo også rigtig nysgerrige. Og de er ikke vant til at se en drone lige komme flyvende hen tæt på og lige filme dem. Skønne, skønne dyr. Ja, vandbøflerne, de er sådan lidt for sig selv og lidt generet, kan man sige.
Men nu er vi videre med dronen hen over naboernes landbrug, og det er sådan her, det ser ud i starten, inden det bliver sat til med ris. Der står markerne bare med vand, og så kommer der en traktor forbi og fræser overfladen, sådan cirka 5 cm dyb. Og så skal risene sættes ned i det lodder, smudder, smadder, der er der. Det er den måde, man laver rismarker på. Jeg har valgt at lave opdateringer med dronen. Hver gang der kommer en skift, det vil sige, nu har vi markerne med vand i, så tager jeg ud og filmer, når de går i gang med at så og sætte ris. Og så tager vi og ser, hvordan og hvorledes man har den industri her i Saren. Også det der med, når vi bor derude, vi kan gå rundt og kigge på bønderne. Det er simpelthen bare så skønt. Så jeg vil prøve på at lave en fuld video, der fortæller, hvordan det ser ud her i regntiden. Her på billedet nu, der kan du se en af de sluser, der er på Huiluongfloden, som er 375 meter lang. Den er ikke andet end 1,8 km væk i luftlinje fra Tiny Beach. Der kan man altid gå og se på fiskere, på vandet, på strømmen af vandet, og hvor meget vand der er i, og alt det, der er spændende at se ved sådan en flod her i Thailand. En skøn, lang flod med masser af fisk. Masser af fisk. Alt det, vi kigger på her, er også med i Udon Thani's nye udvikling af Samprao. Samprao, det er jo som sagt et område af Udon Thani, der bliver en helt ny by, og det er en af de årsager til, at jeg har valgt, at Thani Beach skal ligge i området af Samprao.